Vores mikrofon, du tager meget godt stykke. Altså. Halløj. Måske jeg ikke med YouTube, men jeg kan faktisk næsten kun lige filme i et kvarter. Så er det fint nok. Ja. Yes! Altså der. Nej. Vi tænker på at starte en YouTube-kanal. Der hed Gale Gays. Nej, Gamers. GG, så hvis du ser vores video GG, så står det for Gale Gays. Nej, det står på Gale Gamers. Gale Gays. Vi skal så lidt diskutere dem. Nej, vi hedder Gale Gamers. Gale Gays. Og Hej. Jeg ved sgu da ikke, hvad jeg skal sige. Jeg plejer sgu bare. Vi går lige en lille tur, og vi vil bare sige, at vi starter en YouTube. Hvad? Jeg vil bare sige, at vi starter en YouTube-kanal, og det med Minecraft og det hele. I skal se det. Det her spagbold er din mor. Ja. Og grunden til, at vi ikke er så gamle, det er, fordi vi er dvæve. Nej, vi er ikke. Nå, det var bare det, vi ville sige så. Ja, nu filmer vi bare slut af. Bye. Jo, bye. Så den er kun været der i snart 2 minutter. Okay. Den er godt nok interessant. Okay, så skal de bare lige se vores live. Alle hate den. Like. Så skal de bare lige se den legeplads, vi var på vej over til. Ja, vi ser sådan en helt vildt flot legeplads. Og vi kommer også til at lave, nu, Just Cause 2, og så... Altså, hvis jeg lige kan få installeret det igen. Hans Steam er fucket. Og Minecraft kommer vi til at lave, og vi kommer til at lave TF2, og vi kommer til at lave Black Ops. Og alt muligt. Og der kommer og måske se et show eller noget pis. Saints Row måske. Pis. Som I kan se, har vi ikke en intro. Den har vi ikke fået lavet. Endnu. Og hvis I hater os, så hater vi din mor. Jeg har en eller anden grund til det, for jeg tror, der kommer et par hates. Ja. Men like. Like. Fuck, jeg forstod det. Jeg blænder. Altså, du filmer stadig ikke. Det ved jeg godt. Så vi følte på solen. Ui! Vi gynger! Og jeg falder af, du ikke også? Så kværker der. Ja, så kører din nye mobil i stykker. Min iPhone skulle også lige blive stjålet! Ja, vi se på en lysside. Ellers kunne vi ikke have uploadet en YouTube-kanal. YouTube! Jo, og skal snart have en iPhone 4. Wow! Lasse, What? hvis der er nogle YouTubere, der ser det her, ikke også? Like this. Jeg har faktisk lidt undret mig over, om de viser det igen, eller hvad bare. Og det er det samme klip hele tiden. Om eller de bare viser det igen og igen. Ui! Wow! Magnus, nu skal du gynge mig. Hvad? Gynge mig. Magnus, jeg gynge mig. Så kan der noget med nogle billeder alligevel. Og ikke for at reklamere noget. Men det der vi venner, der hedder Rasmus, de laver også en YouTube-video. Eller ikke video. Kanal! Vi ved ikke bare, hvad det skal hedde. Vi ved ikke bare, hvad det skal hedde. Vi skal nok sætte lidt... Det hedder vist. For helvede, jeg var ikke klar til det der. Sætte et link eller noget ned i... Beskrivelsen. Ja. Hvor den her video, den kommer ud om et sekund. Nej. Om 3 timer og 40 minutter. Eller når I ser den, tag det. Eller den... For jeg er lige sand i mit ansigt. Se, nu skal vi vise, at jeg kan blive kur. Nu skal vi bestikke denne ting. Jeg kan da også være kur. Og han kan godt lide Angry Birds. Han kan
lide alle spil. Ja, jeg kan lide alle spil, undtagen Angry Birds. Og det kan min lillebror heller ikke, for han har købt en t-shirt, hvor der står Angry Nerds på. Og vi kommer ikke til at spille LOL. Vi er ikke så gode til det. Jeg har ikke en LOL-kode, jeg gider ikke. Jeg er bare ikke god til det. Jeg er kun god til Black Ops og sådan noget. Han har lige, Lasse, du har lige fået det. Jeg har også det til PlayStation. Jeg er ikke god til computer. Jeg har ikke rigtig prøvet det. Jeg tænker på, at jeg kommer til at lave en del single players Ja, fordi jeg skal begynde. til kickboxing. Ja, og så får vi travlt, og så... Nogle gange så laver han World of War 4 og noget, men for det meste, så spiller vi sammen. Og jeg har fået et nyt spil. Bare kom ind, bare så kan du rulle mig rundt. Du kan jo lyst til at rulle dig rundt. Hej. Og hvis I har noget spørgsmål, Så lad være med at skrive det dernede. skriv den der. Skriv den helt nede i beskrivelsen. Jeg skriver det dernede, hvis I gider. Ja, vi læser den bare ikke. Vi læser dem ikke. Hej. Læser dem. Hvis I har et spørgsmål, Og tag den ned. vi vil. Hold ned i luften, så de kan se det. Hold der, nu skal de vise, hvordan du gør. Husk, du finder med den der foran. Husk, du skal huske at tage et billede, hvis man kan. Var det sådan en skid, eller? Det var ikke mig, det var en hund. Var det en hund? Nej, det var en han. Det var en hund. Det var en handehan. Det var en hund. Det var en hund. Hey, fed shorts! Lasse, som sagt, så siger vi hej hej. I har i hvert fald ikke det samme på. Men Lasse, som sagt, så siger vi hej hej. Nej, først om et par minutter. Nej, seriøst. Nej. Og som sagt, så jeg tror de lige ved, at vi filmer lidt. Solen skal altid blænde mig. Kom on, lidt, ja. I får ikke se, hvad for noget hår jeg har. Han er bare hvid. Ikke som racistisk men hvid, men... Lasse, kom hen. Og jeg er blond. Jeg kan ikke gå for det, jeg er bare fået med det. Jeg har bare også med et problem. Og især de der tips, vi fik over til ham at komme. Altså, det sad på dig alle sammen i kriteriet, hvis vi spille bare sådan 10 pakker. Men jeg fik den spist. I kan regne med efter sommerferien, så kommer der lige et par videoer. Nej, for der skal jeg dyrke Hvis jeg får dem. Hvis jeg får fraps. Og hvis han ikke Der får er det, de optageprogram. hvis vi ikke snart får det, så køber vi det. Og ikke ønsker os det mere, så køber vi det. Så køber vi det. Ud af For money. For money. Ja, Lasse, prøv at filme. Herovre. Lasse, prøv at Hey, filme vi er faktisk kun filme i næsten 11 minutter. Lasse, herovre. Ej, money. Spørgsmålet, Money. skal vi lave 2 af de her videoer? Lasse, spørgsmålet er, har du nogle penge? Jeg har lige sat alle mine penge på banken i dag. Jeg er måske på minus. Og jeg har lige betalt min far tilbage. For Black Ops. Og nu skal jeg bare til skost. Jeg skal læse Så tager et par måneder. Jeg skal lære at snakke lidt med min far. Du ved godt, at det er hurtigt at købe det på Coolshop. Det gør jeg også. Jeg skal også have et nyt headset. Min storsøster havde ødelagt mit headset. Hun gider bare ikke Ja, indholde hun er spyttet på det, ej. Hun brugte det i regnvejr og så løb i. Fuck! Hvis du ser dig i videoen, jeg kvæler dig i mørket. Jeg tror ikke, hun kommer til at se den. Jeg tror det simpelthen ikke på det. Jeg tror... For hun er død inden det. Ja. Og videoen den er faktisk snart slut. Vi er snart ikke filme mere. Min telefon er Vi er ikke så gode venner med YouTube. Nej. Shut the fuck up. Ej. Shut the fuck up. Fucking nuts, man! Okay, Lasse. Prøv at filme. Vi glitter, og vi er så legepladsen. Skynd dig!